En lille brand er nem at slukke. Men hvis den får lov til at udvikle sig, så er den skidt. Sierra Leone var jo ramt af Ebola, og der bliver Danmark jo bedt om at give et bidrag derned til. Og vi beslutter jo så her i Danmark, at vi gerne vil sende en lejr derned, hvor læger og sygeplejersker, som arbejder nede i de områder, der kunne bo og opholde sig, når de ikke arbejdede. Men hele misæren i det her, det er jo, at man skulle virkelig passe på den her usynlige fjende. Det er jo en usynlig fjende, Ebolaen. Og vi ved, altså det vi vidste og det vi lærte, det var jo selvfølgelig, at der er jo en vis inkubationstid for sygdommen. Altså den, hvis du fra du bliver smittet, til den kommer i udbrud, der kan gå op til 21 dage. Så derfor er den også lidt lumsk. Og så smitter den jo ved væsker, altså ved kropsvæsker. Ja. Så der skal ikke så meget til en rift, og så du kommer og møder en anden, der har en rift, der sveder og noget. Det er egentlig nok. Det der ved det, det er, at han skal bare have en feber på over 38,6 for at kan smitte. Så havde vi sådan set lidt akkumulerende stressfaktor, hvis man kalder det i fagsprog her. Og det var, at min svigermor, hun dør nogle få dage, inden jeg skal hjem dernede fra. Så det vil sige, at min kone og familie står jo med alle de her problemer selv, og jeg kan ikke rigtig gøre noget dernede. Og jeg får så de her symptomer, som minder meget om de samme symptomer, som når man får Ebola. Der sker det rent fysisk med mig, jeg får det rigtig psykisk skidt, egentlig. Og så samtidig med, at jeg også skal hjem dernede fra, jeg har haft sådan et rigtig godt team med de mennesker, jeg har været dernede. Vi har haft det så godt sammen. Så sker der et eller andet lige mig. Jeg havde det i hvert fald lidt underligt. Men det gjorde jo, at da jeg kom hjem, og vi skulle i gang med den her begravelse. Så du sagde ikke goddag og hej, og nu er jeg kommet tilbage? Nej, det kunne jeg jo ikke. Jeg kunne ikke trøste min kone, jeg kunne ikke trøste min familie. Vi stod der med min svigermor, som skulle begraves. Og min kone fik det også skidt med det. Og mine børn sikkert også, eller det gjorde de da. Altså jeg havde det, som om jeg gik. Det har jeg selvfølgelig haft flere gange fra nogle af mine missioner. Man går lidt i en osteklokke, når man kommer hjem. Men det her, det var da endnu værre, vil jeg sige. Fordi at, så skulle jeg virkelig holde mig for mig selv. Jeg måtte jo heller ikke, jeg kunne jo heller ikke gå i seng med hende, for eksempel. Nej, og det kan man ikke af flere grunde, fordi at man kan faktisk, det viste sig, at mænd de kunne have det i deres sæde i op til 3 måneder. Efter de er blevet smittet. Så det var ikke bare de 21 dage, kan man sige. Men det var rigtig psykisk belastende, og det endte så også med, at jeg sagde, at jeg gerne ville have psykologhjælp. Så det fik jeg jo så. Og jeg fik også min kone med til de behandlinger. Og det skal man ikke anse som et problem, eller som noget svagt, eller noget som helst. Det er bare vigtigt at gøre det, fordi en lille brand er nem at slukke. Men hvis den får lov til at udvikle sig, så er den skidt. Og det er lidt det samme med psyken, ikke? Ja.